alle sammen. Eller, det er morgen for mig, men nok ikke for jer. Puh, har varmt op. Det er klokken 11:30. Og jeg skal ud og stå på skøjter med min familie i dag. Juhu! Vi elsker at stå på skøjter. Jeg elsker at stå på skøjter. Sygt meget. Jeg er slim, der vinder skøjt. Yes, nu er vi kommet hjem. Jeg har lige sovet. Gå nu væk, Josefine. Jeg har sygt ondt i mit venstre knæ. Det plejer jeg ikke at have. Det er mega underligt. Jeg tror bare, jeg har taget nogle ordentligt styrt i dag. Så nu skal vi pakke. Så skal jeg klippe af Alfred. Og så skal vi til nordpå. Så det bliver mega godt. Jeg glæder mig virkelig meget til at komme nordpå. Det, der skal lige nu, det er, at vi er på vej mod Skive, da vi skal op til os. Hvor Marie er ved at falde i Skive. Vi er på vej op til vores bedstemor. Og lige nu, der vi holdt ind på Søns Grill. Er det ikke den hedder? Jo, Søns Grill. Grillen. For lige at få en fransk. Så vi lige har fundet vores mad. Vores aftensmad. Og så går vi op til bedste og får aftenkaffe. Så bliver det mega godt. Hej smukke, hej smukke, hvor tror du, du skal hen? Det ved jeg. Jeg er ikke sådan en, hvor de siger navnet på repeat. Fordi så løber bare ved, aha, det er ham, der ringer. Det kunne kræfte ud af fedt. Og sådan hver gang jeg ringer, så er det bare sådan, Christine, eller sådan noget, sådan bare på repeat. Prøv lige at ringe til mig så. Nej, kan du ikke bare sådan gå ind på kontakter og finde mig? Jeg ved ikke, om jeg har en bestemt en til dig jo. Det håber jeg, du har, ellers så bliver jeg lidt skuffet. Alfred, sæt dig op. Jeg har lige brudt. Er jeg den eneste, du godt kunne bruge det? Ja, ja. Og den er slem.